jeg begynder på det foredrag, som skal handle om at skabe mere harmoni i sin tilværelse, så må jeg præsentere min kilde. Min kilde er Martinus, og det er meget svært for mig. Jeg sad og spekulerede på, om jeg skulle kalde ham en forfatter. Men hvis jeg gør det, så er det alt for lidt. Det siger for lidt om Martinus at kalde ham det. Skulle jeg kalde ham en filosof, så er det også alt for lidt. Kalder jeg ham en profet, jamen, så tror vi, det er en, der er en slags spåmand. Så jeg vælger ikke at kalde ham noget som helst. Og det vil sikkert passe ham udmærket. Han vil gerne holde sin person i baggrunden. Det er ikke den, der er det vigtige, men det er det værk, han har kunnet skabe og efterlade til os. Det bliver han i stand til, efter at han, ja, han er næsten vores samtidige, det er ikke så længe siden han er død, født i Sindal og opvokset i Nordjylland der, og har haft sit virke meget af det i København, hvor der nu er et Martinus Institut. Da han voksede op og blev 30 år, så fik han en stærk indre oplevelse, en åbenbaring, som ændrede hans hjernestruktur, som ændrede hans sind på en måde, så han kom i forbindelse med det store hav af viden, der findes i verden. Og efter den oplevelse var han i stand til at få svar på alle spørgsmål, som han inde i sig selv stillede, og i sig selv fandt han også svaret. Han arbejdede længe på det, har prøvet at sætte det ud i symboler og tegninger, fordi det, som var svært for ham, da han var nået dertil, det var at få transformeret denne høje viden ned til os, så vi kunne forstå den. Vi er langt bagefter Martinus i udviklingen. Vores kapacitet er langt mindre, vores psykiske og åndelige kapacitet, og derfor er det lidt af en præstation at kunne forklare, hvordan verden er indrettet for os. Ud fra hans værk taler jeg altså om at skabe harmoni i sin tilværelse, hvilket er det samme som at prøve at skabe sig en lykkelig tilværelse. Nu er det sådan, at alle levende væsener egentlig stræber efter en lykkelig tilværelse. Ja, det har nu ikke altid været indlysende for mig. Jeg har tit sagt, det er fjols. Han går jo med åbne øjne ind på glidebanen, der fører lige ned. Og vi har jo sagt til ham, hvad der kan ske. Så han er velvidende om det. Han kan da ikke stræbe efter sin egen lykke. Men at det forholder sig slet ikke sådan, gik først rigtig op for mig, da jeg hørte det. Man kan næsten nu kalde det en anekdote, der handlede om, at Martinus var sammen med en af sine medarbejdere. Og så hørte de over radioen om det første bankrøveri i Danmark. Det var ikke noget, man kendte før den tid. Og det var ret brutalt, lidt hvor der blev skudt. Og medarbejderen sagde, sådan, eller reagerede, som jeg ville have reageret, og sagt, hvor forfærdeligt. Hvor kunne han gøre det? Hvor kunne han få sig selv til at gøre sådan noget? Og der svarede Martinus, nå. Ser du sådan på det? Kan du ikke se, at han rækker ud efter lykken, ligesom vi alle sammen gør? Er det denne tilfælde af en sæbeboble, han får fat i? Det kan han jo ikke vide endnu. For ham er det en strålende diamant, som man simpelthen ikke har lov til at gå forbi. Og sådan skal vi vende op på vores tankegang og forstå, at alle mennesker, selvom de handler, synes vi, mod deres eget bedste, så er de ude efter den form for lykke, der er mest sandsynlig at gribe efter for dem. På den måde ligner vi altså hinanden alle sammen, for det er det, vi gør. Der er også en anden måde, hvorpå vi ligner hinanden. Det siger Martinus. Han forklarer, at vi i vores udvikling nu er nået så langt, at vi har fået udviklet en høj grad af følelse i os. En følelse af en energi i os, som sætter os i stand til at forstå andre, til at være medfølende med andre, næsten kunne mærke på vores eget skind, når det går ondt på andre. Det er følelsen.
Men vi ligner også hinanden i, at vi nu har udviklet en stærk intelligens. Intelligens forstået på den måde, at vi har fået evnen til at finde ud af, hvordan ting hænger sammen. Og det vil sige en evne til at analysere. Vores analyseevne er vokset gennem hele den træning, vi har været igennem. Vi har gået i skole alle sammen. Vi er blevet trænet i at analysere ved at se fjernsyn, ved at læse aviser, ved at snakke med hinanden, ved at spekulere på, hvordan ting er og hvordan det fungerer. Og deri ligner vi altså også hinanden med både følelse og intelligens. Men så når vi til et område, hvor Martinus siger, at vi skal til at arbejde nu. Vi skal se at få denne følelse og intelligens til at køre bedre sammen. Han bruger udtrykket, at vores følelse skal regulere vores intelligens. Og først da bliver vores intelligens til visdom. Så længe den ikke er visdom, kan vi bruge den som et redskab. Ja, vi kunne lave nogle slemme fælder for hinanden ved hjælp af denne intelligens. Og visdom bliver det ikke, før vi kan bruge den klogt. Til det formål, vi ønsker at bruge den. Til det formål, vi ønsker at fremme. Og på samme måde skal vi også udvikle en evne til, at vores intelligens regulerer vores følelse. For da først bliver vores følelse til rigtig kærlighed. Så længe følelsen ikke reguleres af vores intelligens, så længe følelsen kan slippe fri, så kan den blive til føleri, til sentimentalitet, eller måske til forkælelse. Men kommer først vores intelligens ind og regulerer den, bliver den til kærlighed. Jeg kan ikke lade være at tænke på det, vi oplevede alle sammen ved Dianas begravelse, prinsessen. Og der mærkede vi alle sammen en stærk bølge af følelse. Og nu bagefter må vi sige, jamen hvis den har den effekt, at den bliver reguleret af vores intelligens, så den også var kærlighed, rigtig kærlighed, og ikke bare følelse, så må den jo munde ud i, at der kommer noget godt ud af det. Der kan jeg da se, at Diana stod for mange mennesker som et forbillede ved at interessere sig for fattige og svage og syge og udstødte. Og hvis det får den funktion i verden, at menneskers opmærksomhed på disse grupper bliver skærpet, så har det været, så er der tendenser til, at det er kærlighed og ikke bare noget sentimentalt, noget der rent med os. Disse to ting, at de skal regulere hinanden, taler Martinus meget om. Og derfor synes jeg, det ikke er helt uinteressant, at der nu er en bestseller fremme, både på boghandlerens diske her i Danmark og andre steder. Jeg så den også på din hylde i dag. Det er følelsernes intelligens. For den bog handler om, og han skriver lige frem, at hans formål er at få følelse og intelligens mere integreret i mennesker. Det synes jeg er interessant, at folk også fra helt andre vinkler end just Martinus begynder at arbejde på dette projekt at få følelse og intelligens til at køre bedre sammen. Nå, nu har jeg talt om, at vi lignede hinanden på flere måder. Vi er kommet dertil, at vi skal integrere følelse og intelligens. Og vi er ude efter lykken alle sammen, men vi bryder os jo ikke om at høre det der med, at vi ligner hinanden så meget. Vi hører for meget om disse kloner, og vi ser nødigt, at mennesker bliver mere og mere ens, interesserer sig for det samme og melder sig ind i det samme, og på den måde næsten træder hinanden over tæerne. Vi vil gerne have lov til at være individuelle mennesker, med vores helt eget, med vores lille område, hvor vi er suveræne. Og det er også begge dele tilfælde. Både kommer vi til at på nogle måder og ligne hinanden mere og mere, og på en anden måde bliver vi mere og mere til individuelle mennesker. Det har Martinus tegnet et symbol, jeg godt kan bruge til at vise for os her. Det er det symbol, som man kalder kosmiske
udviklingsbaner, men det hedder også livets vej. Her har vi altså en vej, som alle levende væsener vandrer på. Og det går altid fremad af livets vej. Nu er livets vej uendelig, så hvis han skal lave et symbol med livets vej, så må han begynde et eller andet sted og skære ind. Og det gør han så her. Der begynder han. Og fordi den fortsætter uendelig, så lader han det gå over i noget togagtigt noget der, fordi vi skal interessere os for det stykke af vejen. Det stykke af vejen, det har først en grundfarve, som skulle være rød. Ja, den er rød. Og når grundfarven er rød, så er det et tegn på, at det er instinktenergien, der dominerer i det levende væsen her. Og mens vi tilbage af dette stykke af livets vej, fremstod vi som plantevæsener. Instinktive plantevæsener uden nogen form for hjernefunktion. Senere hen har vi udviklet os. Og nu er det en anden farve, der gør sig gældende, nemlig den orange. Og orange står for tyngdeenergien i os. Det er en energi, Martinus beskriver som eksplosionskraften i os. Varmen, det der får os til at handle. Og det er også den kraft, der ligger bag dyrerigets morderiske tendenser, hvor det ene, den ene slags dyr æder den anden slags. Altså også bag ved det dræbende princip. Og denne afsnit af livets vej er vi kommet langt af. Men vi er ikke færdige med at tilbagelægge dette rige, som Martinus kunne kalde tyngderige eller dyrerige. Selvom vi kalder os mennesker, så befinder vi os jo på en måde stadigvæk i det afsnit, vi kalder pattedyr. Og det fremgår jo også af biologien, at man betragter mennesket som det højst udviklede pattedyr. Og det er vi altså stadigvæk, men det som er fælles for os, det fremgår, når vi ser, at vi alle sammen er nået op til de sidste stadier i dyreriget. Det er vi nået frem til nu. Og deri fremgår det fælles. Det fælles for os gør sig altså gældende ved, at vi alle sammen er nået frem til et langt stykke inde i dyreriget, hvor vi begynder at nærme os det rigtige menneskerige, eller kærlighedsrige, hvor følelsesenergien bliver den dominerende energi i os. Vi er en art forstadier til at blive kærlighedsvæsener allerede nu. Det begynder at vokse i hvert enkelt menneske, og vi mærker det på den måde, at vi mere og mere bliver interesseret i at gøre noget for andre, at hjælpe verden på vej, og dette med at skrave sammen til sig selv, det er ikke nok til at fylde livet ud for os mere. Vi ser det jo gang på gang, hvordan mennesker giver store, flotte gaver til fællesskabet, og arbejder på, at det de har som livsopgave ikke bare er noget, der gavner dem selv, men også vender ud mod samfundet eller mod bestemte grupper af samfundet. Det individuelle, det kommer frem på denne måde, at Martinus jo har tegnet mange baner, og vi kan bruge symbolet på den måde. Det har vi lov til, at hver enkelt bane betyder hver enkelt af os, hver enkelt en af os, vi har så hver sin bane. Og sådan kan vi sige, at vi ser, at der er hver sit mønster indlagt. Og at vi bliver disse forskellige væsener. Det kommer af, at vi alle sammen bygger videre på forskellige sum, på en forskellig art sum af erfaringer. Vi har været mange steder ude omkring i livet, og der har vi hentet forskellige artede erfaringer, som vi stadig bygger videre på. Martinus siger, at vi er så forskellige, at vores individualitet nu efterhånden, vores særpræghed vokser mere og mere. Og vi når alle sammen frem til at blive en slags kunstner på vores lille specialitet. Det er ikke kunstner i den forstand, at man
måske maler eller skriver eller laver billedhuggerkunst, men det kan også være livskunst eller den kunst at hjælpe andre mennesker, man bliver mere og mere ekspert i. Det individuelle kommer så i de individuelle forskellige baner, og det, når vi følger disse baner, ser vi så, at vi stadigvæk udvikler vores specialitet, vores specielle måde at være på, og hvis vi tager og lægger snittet den vej, og ser, at vi alle sammen er ved at komme langt i dyreriget, så er det det, som er fælles for os alle sammen. Fordi vi er så forskellige, fordi vi er så individuelle, kan man ikke sige, at der findes nogen opskrift på, hvordan man får et lykkeligt og harmonisk liv. Martinus kommer aldrig med nogen opskrifter. Han siger ikke, hvis du gør sådan og sådan, så vil du blive lykkelig. Hvis du gør sådan og sådan, vil du blive lykkelig. Det kommer jo an på, hvordan vi selv er, hvor langt vi er kommet i udviklingen, og hvad der for os er en mulighed at udfolde os i. En anden ting, som er fælles, det er, når man når deroppe i den ende af dyreriget, hvor vi er havnet nu, hvor vi har udviklet os til nu, så kommer vi ud i en meget vanskelig periode, hvor vi tidligere har haft så meget instinkt. Ja, instinktet var jo det dominerende i planteriet, men det var stadigvæk stærkt, mens vi var dyr. Mens vi var rigtige dyr. Og denne instinktenergi tager aldrig fejl. Altså tigeren følger sit instinkt, og det leder den vel igennem livet, og det gør den på en måde, så tigeren aldrig kommer i nogen psykiske vanskeligheder. Men der, hvor vi er nu, har vores instinkt krummet sig så meget sammen, er skrumpet så meget i forhold til vores analyseringsevne, vores intelligens. Det er den, der er taget over, og den er ikke mere så sikker til at dirigere os, som instinktet var. Men vi er nødt til at begynde at tage over selv, fordi vores selvstændigheder vokser. Vi kan ikke bare følge instinktivt med flokken længere. Vi skal selv finde vores individuelle vej. Men man kan sige, at det rigtige dyrerige var livet på en måde mere harmonisk. En anden periode i vores liv har også været mere harmonisk. Det var den lange periode, hvor vi var dybt troende væsener. I Danmark har vi jo været kristne, men har vi levet i andre lande, så har der været en anden tro, som var vores livsgrundlag og gav os en tryghed og en sikkerhed og et regelsæt for, hvordan vi skulle leve. Der kom man ikke ud i de store slinger omgange, fordi der var det vores instinkt, der hjalp os, og vores tro, der hjalp os. Men der, hvor vi er nu, ser det så ringe ud med menneskene, fordi vi er ude at afprøve så mange forhold, at det kan se ud som om, det er gået tilbage for os. Men det er det slet ikke. Det er nødvendige erfaringer, vi er ved at samle nu. Jeg hørte i radioen Susanne Brøgger, som havde blivet interviewet i anledning af en ny bog, hun har udgivet, en der hedder Jadekatten. Og der talte hun om den art slægts historie, hvor hun talte om, at det så ud til, at hendes formødre havde haft færre sorger og vanskeligheder. Det var som vores tid var en opsamlingstid af vanskeligheder. Hun nævnte også det, at hun havde hørt, at over halvdelen af Danmarks befolkning på en eller anden måde må dupe sig, eller må tage sløvelsesmidler, eller gøre en eller anden måde, så man er halvbedøvet og går igennem livet, fordi der er så mange vanskeligheder nu. Det er ikke bare den enkelte, der har det vanskeligt. Det er som en hele menneskeheden, der er på vej ud i store vanskeligheder. Martinus kalder den tilstand, vi oplever, som at vi er en såret flygtning mellem to riger. Vi er ved at forlade dyreriget, og alligevel har vi så meget dyrisk i os, at når vi vil være rigtige mennesker, så slår det menneskelige i os ikke rigtig til endnu. Det er det, der giver den vanskelige tid for os. Martinus har jo levet
Han blev over 90 år og døde for 16 år siden, så han har kendt danskerne ganske godt. Og når han kendte os så godt, så kunne han også give en karakteristik af os, hvad han specielt synes, at vi har det svært med. Og der er et moment, som han fandt mere fremtrædende end alle andre. Det er det sidste nummer af bladet Kosmos. Jeg citerer fra en artikel, der hedder Guddommen og livsmodet. Det er et foredrag, han har holdt for længe siden en gang i 50'erne, som nu trykt op. Og der siger han, menneskene går i meget stor udstrækning i en permanent frygt for både det ene og det andet. Meget ofte er det i virkeligheden kun fantasifare eller indbildte besværligheder, som slet ikke eksisterer eller nogensinde vil komme til at eksistere. Men alligevel fylder det vores sind med frygt. Menneskene frygter for dagen i morgen, frygter for, at de ikke kan klare sig økonomisk. Ja, denne frygt kan endda være til stede hos mennesker, der har overflod af gods og guld. De frygter, at de skal miste alt det, de har. Nogle mennesker går i en bestandig frygt for, at deres ægtefælle ikke er trofast. Selvom ægtefællen aldrig har haft det mindste tanke om utroskab. Nogle frygter for, at der skal komme for meget regn, og andre for, at det skal blive for tørt. Jeg må sandelig lige lave en afstikker herfra og sige, at det har jeg oplevet som noget meget mærkeligt, at folk er bange for ting, som er nogle underlige skyggefantasier. Som skolepsykolog har jeg siddet mange gange med halvvoksne børn, som lærer mere en forfærdelig frygt for, at der er noget i vejen med deres krop, at de er for tykke eller for tynde, eller at fasongen er ikke, som den bør være, eller ørernes fasong eller næsen. Og det var tit noget, som jeg slet ikke selv kunne se fandtes, men i disse unge menneskers fantasi voksede det sådan, så det blev noget grotesk, der næsten kunne ødelægge deres liv. Og på samme måde kan vi se, at unge piger jo i meget stor udbredelse har nogle besværligheder med deres krop, som udarter i, at de har svært ved at regulere deres fødeindtagelse. Altså, det som før for os var noget helt naturligt, at vi spiste til vi var mætte, det er blevet besværligt for nogle mennesker, og det er for mig også et billede på, at vores instinkter, de er skrumpet ind til fordel for vores intelligens, og med den er det meget svært at finde gode harmonier og balancer. Martinus skriver videre, at han har set, at der er mange, der er meget bange for, hvad andre vil tænke om dem og sige om dem. Altså sladder og bagtalelse. Og så kommer der den store frygt for, at der en dag vil komme en krig. Og det er jo den frygt, der får landene til at opruste, så man kan dræbe og gøre sig til ekspert i det. Efter at have renset det op, så kommer han jo med det, som han synes, vi mangler for at klare livet på en bedre måde. Han siger, at der er to ting, der kan hjælpe os. Det er at få et bedre livsmod og et bedre forhold til guddommen. Og hvis man taler om guddommen i dag, så er der mange mennesker, der er kommet igennem et liv, hvor de har konstateret, at denne Gud ikke fandtes. Hvad var det, jeg læste? Det var en bedstemor, der havde talt med sit barn om, at de skulle ikke være bange for Dracula. Det ved den med pugtænderne, som mange børn har set på film. Og heller ikke nisser og trolde. Og hun forklarede sit barnbarn, at du kan nok forstå, det var noget, man troede på i gamle dage. Nå ja, sagde barnet, og Gud og sådan noget. Og det kom ned i samme hytte hos mange børn, at det var noget, man overtro, man havde i gamle dage. Og det er et af Martinus' store indsatser for os, at han kan forklare, at når vi har tænkt, der kan ikke være nogen Gud til, for han vil ikke lade alt det ske, alt det onde, vi ser om os, så er der en forklaring på det, som Martinus kan give os. Og han forklarer, hvordan der alligevel er et forsyn, og som et forsyn, som hjælper os og er hos os i en grad, vi slet ikke er klar over. Det hører med til hans analyser
at også analysere vores forhold til guddommen, eller forsynet, eller det alt omfattende store liv. Når vi begynder at få disse analyser, Martinus har givet os, når vi begynder at få fat i dem, så begynder kuren at virke, den han har anbefalet, nemlig at vores livsmod kan vokse, og vores forståelse af guddommen kan begynde at danne sig i os. Det første symbol viser, eller det næste symbol, det hedder det levende væsens skæbnebure. Jeg valgte dette symbol, fordi det viser de to store ting, som i hvert fald har været med til at vende op og ned på min måde at se på livet på, efter jeg læste Martinus' analyser. Her har vi et levende væsen. Et væsen. Måske dig. Og her har vi dit jeg og din bevidsthed eller skaber oplevelsesevne. Det er det samme for Martinus. Skaber oplevelsesevnen og vores bevidsthed. Og her har vi så det fysiske liv, vi lever nu. Det er begyndt ved fødslen her, og det fortsætter dertil, hvor vi aflægger vores fysiske legeme, som så dør og går til. Og efter det kommer der et hvidt felt her på symbolet, og det er den tilstand, vi er i, mens vi kommer os efter den tur, efter det liv, og er i den åndelige verden, indtil vi er parat til at starte på en ny inkarnation, en ny fysisk tilværelse. Og her hvor vi er nu, imellem de to lodrette streger, der har vi forbindelse til fortiden, det er det, der er over det gule felt her, og det er det liv, vi har nu. Der har vi forklaringen på, som vi så i det sidste symbol, at vores individualitet vokser. Vi har ikke blot erfaringen fra dette liv. Vi fødes med meget forskellige talenter og erfaringer. Og dermed bliver vi mere og mere individuelle væsener. Her har vi det liv, der skal komme, og det har vi så selvfølgelig også en kontakt til på den måde, at det er det samme væsen, som skal fortsætte at leve de næste. Der har vi altså på et symbol reinkarnationens princip, at vi kommer igen og lever flere liv. Martinus forklarer, at man kan leve umuligt på et liv, komme ret langt i sin udvikling. Der kræves mange liv. Akkurat som der i et normalt menneskeliv kræves mange dage, for at man kan komme videre i sit liv, så kræves der mange af den slags lange dage med hvilepauser imellem, som vores inkarnationer kan betragtes som. Og det, som fører forbindelsen fra det ene liv til det næste, det er disse buer, som er skæbnebuer. Martinus forklarer, at hver enkelt af os hele tiden handler. Vi gør noget, og at gøre noget eller tænke noget, er at udsende energi. Og al energi, som vi udsender, må uværligt vende tilbage til os selv på et tidspunkt. Hvis buen er tegnet lille, så er det fordi energien vender tilbage hurtigt efter vi har sendt den ud. Og hvis den først kommer af det store bue, så kan den komme mange liv senere. Men hvis man lever sig ind i den tanke, så kan man se, at vi selv er med til at skabe vores fremtid. Og at den nutid, vi nu lever, er et resultat af vores fortid. Andre kan ikke sende deres skæbnebuer ind i vores liv. Men det her ser det så ud, som man er et enkelt væsen, palle alene i verden, skulle man sige. Men andre mennesker er der selvfølgelig også, og deres funktion i dette forløb er at være formidlere af skæbnebuerne. Det menneske, som smiler til mig, sender altså
en skæbnebog til mig. Tilbage en, jeg oprindeligt selv har sendt ud. Og det menneske, som gør mig noget, som gør ondt, sender altså min egen skæbnebog tilbage, og derved gør denne skæbnebog nytte. Og Tinus forklarer, at disse skæbnebuer, de kommer først tilbage til os, når de gør nytte i deres undervisning af os. Det var de to ting, som straks var med til at ændre min tankegang om livet. For hvis det er sådan, vi kun kan modtage de skæbnebuer, vi selv har sendt ud, så oprettes der jo en kæmpestor retfærdighed. Alt, hvad der hedder uretfærdighed, det forsvinder, hvis det er vores egne energier, vi får tilbage i nakken igen, så vi kan lære noget af det. Hvad var det, du sagde om underholdning? Det lyder nemlig så hårdt, når jeg taler om, at livet sender disse karmabuer eller skæbnebuer tilbage på os, så vi kan blive undervist. Men Martinus gør opmærksom på, at livet, vores undervisning, består af vejledning, undervisning og underholdning. Det fandt jeg, at var noget ganske specielt for Martinus. Der er mange andre, som har andre steder i bøger, man kan finde beskrivelser af livet, men at livet er underholdning af os. Det synes jeg nok, vi skal lægge vægt på, fordi sådan kan man lære at betragte livet. Når man ser naturen, når man ser malerier, når man ser andre menneskers udfoldelse, jamen det er jo også et meget stærkt islet af underholdning i det. Så det er ikke bare en hård skole, vi er sat i, det er også et sted, hvor vi bliver underholdt. Disse analyser af reinkarnationen og skæbnen, som vi selv danner, var altså vigtige for mig. Men der var også et andet, som jeg synes, vi er nødt til, inden vi kan komme videre her. Hvordan skal det være sådan? Nej, det går ikke noget. Ja, det er bedre. Nå. Altså. Ja. Det er også et stort princip, der viser, hvordan livet er organiseret. Og det ser meget enkelt ud, og det er heller ikke så svært at forklare, men det er svært at få ind i sit hoved alligevel, synes jeg. For her viser Martinus igen et levende væsen. Et levende væsen, hvis vi bruger symbolet sådan her, at her har vi det levende væsens jeg. Jeg, som er evigt og uforanderligt i hver enkelt væsen. Og her har vi det samme væsens bevidsthed eller skaber- og oplevelsesevne. Og så har vi organismen. De tre elementer indgår i hvert levende væsen. Et jeg, en skaber- og oplevelsesevne og en organisme. Og vi kender jo den organisme, vi bruger i øjeblikket, og ved, at der er organer inde i den. Det kunne være lever, lunger og hjerte, og organerne er tegnet ind her i symbolet. Her er et organ. Men her kommer så det omvæltende, at dette organ også har sit jeg og bevidsthed og sin organisme igen. Det samme koncept som et menneske. Nå ja, man kunne jo så sige, at lægen vil jo godt, at hjertet er levende. Et dødt hjerte, det går jo ikke ind i et menneske. Men er det levende på den måde, at det har en oplevelse og lever i et, at dette organvæsen lever i et miljø sammen med medvæsener? Og at det er min krop, eller din krop, som danner et, ja, livsrum for disse organer. Og vi kan fortsætte ned i det uendelige, fordi hvis det var hjertet og hjertets jeg og hjertets organisme, så er det igen
fuld af organer i hjertets organisme. Det er måske alle de celler, som hjertet er bygget op af. Men hver enkelt celle er opbygget på nøjagtig samme måde. Men jeg, og det oplever livet, og det er vanskeligt at forestille sig, at sådan fortsætter det i det uendelige indad i vores organisme. Og der kommer aldrig nogen mindste del, som de er bygget op af. Det har mennesket jo let efter altid. Hvor var den mindste byggeklods, vi er lavet af? Den findes ikke, siger Martinus. Hvis du finder en byggeklods, så har den akkurat samme analyse, som du selv. Og omvendt kan vi bruge det samme symbol, hvis vi går ud i verden omkring os. Og der behøver vi kun selv at kravle ind i dette lille symbol. Lad det nu være et menneske, og det er dette menneskes medmennesker eller medvæsner, dyrene og planterne og naboerne og dem alle sammen. Og denne væsen lever så i en organisme, som tilhører et større væsen. Og der forklarer vi, mine Martinus, at dette større væsen, det er vores makrovæsen, det er jorden. Og det, som kommer bag på os, det er så, at jorden også er et levende væsen med et jeg, et oplevende jeg og en oplevelsesevne og en, ja, organismen, det var jo den, vi selv deltager i. Og jorden selv, jamen den optræder så igen som et organ i et større væsens organisme, og det større væsen for jorden, det er solsystemet og sådan fortsættende opad i det uendeligt store. Denne måde, hvorpå liv er organiseret som liv i liv i liv, er nødvendigt at forstå for os, for at vi kan få mere harmoni i vores tilværelse. Hvis vi fortsætter og bliver ved med at tegne større og større og større, så kan vi altså fortsætte i det uendelige. Men hvis vi så igen ser, at alt dette liv rummes i det allerstørste makrovæsen, så får vi den første fornemmelse af guddommen. Og der kan vi forstå, at vi selv lever inde i guddommen. Hvis guddommen er det alt omfattende, eller verdens altet, eller det hele på én gang, så er guddommen makrovæsen for alle andre levende væsener, som lever inde i guddommen. Den tanke kan man lege meget med. Man kan se, at ligesom vi ikke kan undvære et af vores organer, så kan guddommen slet ikke undvære en af os. Vi er nødvendige for guddommen. Menneskeheden er også nødvendig for guddommen. Og en nok så lille del af guddommen er helt nødvendig. Og omvendt, vores makrovæsen er også nødvendig for os. Og hvis vi tror, vi kan leve uden viden om guddommen, jamen så betyder det jo kun, at vi lever som en celle i guddommen, og ikke vil være bevidst om, hvor vi befinder os, og hvilke regler, der gælder der, hvor vi er. Gennem analyserne vil vi altså mere og mere få en fornemmelse af, hvor vi befinder os, hvem vi er, og hvad regler, der eksisterer for vores tilværelse. Og jo mere vi opdager det, jo mere balance kan vi få i vores liv. Der er fejltagelser, vi i den grad ikke behøver at gå, når vi har denne viden. En af de ting, der er nødvendigt for os at forstå, det er, at eftersom vores følelse vokser, vi udvikler følelsen, så bliver vi også mere sart. Vi ved godt, at være følsom, det er det samme som at være en, der ikke tåler så meget mere. Og vi bliver på en måde sarte. Der er ting, som vi før i tiden tog i stiv arm og sagtens kunne klare, som det mere og mere kniver for os. Det gælder både fysisk og psykisk. Og det må vi se i øjnene.
når Susanne Brøgger der blev spurgt, som jeg nævnte i interviewet, hvad hun mente grunden var til, at det så ud til at blive værre og værre for os, så havde hun ikke noget svar. Jo, hun sagde, jamen, vi lever jo i flere år, og dermed jo længere man lever, jo flere ubehagelige ting kan man nå at ramle ind i. Men det er jo ikke forklaring nok på, at så mange mennesker lider i dag. Vi er nødt til at forstå, at vi er i en overgangsfase, hvor det, der gjaldt engang, er ved at slippe op, og noget helt nyt skal begynde. Og det der robuste i os, det vi havde med fra dyreriget, det der gjorde, at vi tålte en masse, det er altså ved at skrumpe i os. Hvad har vi tålt før? Jamen, vi har jo alle sammen hørt om, hvordan vi før i tiden kunne tage fra i alle livets goder. Både med alkohol og med mange andre ting, tålte vi. Vi var meget mere robuste. Kvinderne tålte at føde børn i massevis. Det behøvede man ikke gøre så meget krumspring for. Der var ikke noget lang barselsorlov før i tiden. Og psykisk, jamen der tålte vi jo at flokkes om heksebål. Jeg tror, at vi snakkede om med hinanden. Det var jo en folkeforlystelse at se folk blive brændt. Ja, og særligt kvinderne har vi jo hørt, de vi sad og strikkede for en guillotine, mens hovederne rullede. Og det synes vi var festligt. Ellers var vi vel ikke kommet dag efter dag. Næh, vi mærker det også på, at vi meget lettere får dårlig samvittighed. Der er ting, vi ikke kan nænde eller klare at gøre længere. Ting, vi må holde op med, som vi synes, at det går ikke mere. Og så krymper det sig i os, så vi må lukke øjnene, når vi bare på fjernsynet ser vold og slagteri. Og hvis vi ser det i det virkelige liv, er det også meget svært for os at tåle. Det er ikke alle mennesker, der er nået til dette stadium endnu. Og det er derfor ikke alle mennesker, der er blevet fredelige endnu. Men om dem ved vi, at de er på vej. De kommer til det samme stadium, og de når også et stadium, hvor de virkelig må arbejde på at få harmoni og balance i deres liv. Måske går det for dem meget lettere nu. De dræber måske med god samvittighed, som man gjorde i gamle dage. Et af de områder, vi jo så gennem analyserne kan se, er vores ansvarsområde, for at vi kan få det godt. Det er vores mikrokosmos, altså alle de levende væsener, der har deres livsudfoldelser og deres miljø inde i os. Jeg har røget i mange år. Jeg tror over 35 år har jeg gjort det op til. Og det kan jeg huske som en stor nydelse. Men de sidste år, der var nydelsen ikke ren. Der var det ødelagt af, at jeg vidste for meget om, at jeg ødelagde min krop med det. Men jeg kan også huske, at jeg røg jo alligevel. Og hvad var det så, jeg sagde til mig selv? Jo, det er mine egne lunger, der det går ud over. Det er min egen krop, det går ud over, så jeg betaler selv. Så det er i hvert fald noget, jeg selv bestemmer, om jeg vil holde op. Men det går jo ikke mere. Det er ikke bare mine egne lunger. Det er levende væsener, jeg udsætter for et røgmiljø, som får dem til at trives dårligt. Og der forklarer Martinus, det er ikke gjort med, at jeg bliver syg i dette liv. Jeg er jo med til at skabe min fremtid på den måde, at jeg, når jeg næste gang skal inkarnere, så tiltrækker jeg mikrovæsener af en mindre perfekt natur, end dem, jeg har fat i nu. Og når det sker, så siger Martinus, jamen her har vi skæbnebogen, eller livets direkte tale. Vi er altså nødt til at behandle vores mikrokosmos på en forsvarlig måde, hvis de skal trives vel, og hvis de skal være sunde. For vores sundhed og livsglæde afhænger af dem. Og det var livsglæde, optimismen, vi skulle have opdyrket i os for at få et mere lykkeligt liv.
Dette med, at vi ikke tåler, hvad vi tålte før, det kunne måske modbevise. Vi har jo hørt om mennesker, der har tålt en masse, og som bliver over 100 år. Og disse mennesker, de har både røget og brugt snaps til og spist, hvad der passede dem. Og det kan være rigtigt nok. Men så forstår vi nu, at her er hovedpersonen. Han er på det robuste stadium endnu og tåler det. Og han ved så ikke, hvad det er, han er ved at så, og hvad han derfor senere hen må høste. Og når vi taler om det der med, hvad vi tåler at spise, den lægger Martinus meget stor vægt på, at vi er nået forbi det punkt i vores kærlighedsudvikling, hvor vi tåler at spise kød. Han kan se, at når vores adfærd er sådan, at vi ikke tåler at se et dyr blive slagtet, når vi ikke længere kan klare selv at have kniven i hånden og stikke det i grisen, så er vi forbi det punkt, hvor vi tåler kød. Så betyder det, at vi belaster vores fordøjelse med for grov føde, og så betyder det, at vi ikke tåler at understøtte den drabsproces og alt det, der går forud. Og her tror jeg, at Martinus beskriver et tilfælde af, at vi egentlig i vores udvikling, og han siger, at vores kærlighedsudvikling er egentlig gået forbi, så er det der, vi ikke har fået integreret følelse og forstand. Og jeg har selv, når jeg spiste kød, tænkt, jamen det gør jo alle andre. Og det siger lægerne jo ikke noget om, så det kan jo ikke være rigtigt. Men dette at sige, det gør jo alle andre, det er netop dette at følge med flokken. Og det hører til længere nede i dyreriget. At følge flokken, det er et gammelt instinkt i os. Og Martinus iagttager, når han kigger på os, at vi meget tit hellere går den gale vej med flokken, end går den rigtige vej alene. Og det er nok et eksempel på det, når vi fortsætter med at sige til os selv, jamen det gør alle andre. Så han advarer os om, at vi kommer ud af det. Og det tror jeg nok, vi kan give Paulus ret i. Og det tror jeg også, Martinus vil give ham ret i. Det er mere vigtigt, hvad der kommer ud af munden. For det, der kommer ud af vores mund, det er jo måske nok det, vi siger og oplæg til det, vi gør. Det er jo sammen med, på hver måde, vi tænker. Og den måde, vi tænker på, det kalder Martinus vores tankeklima. Og hvis vores tankeklima er lyst og kærligt, så opmagnetiserer vi vores blod, og dermed hæver vi vores livslyst, vores energi. Martinus døde før, man rigtig begyndte at snakke om immunforsvar. Men hvis han er i live i dag, tror jeg, han vil sige, at vi styrker vores immunforsvar ved at leve i en afbalanceret og kærlig tilstand. Og det vil sige, hver gang vi er glade, hver gang vi synger, og hver gang vi glæder os til noget, og spreder glæde omkring os, så sender vi bølger af livsløst og energi og velvære ud i det fjerneste egne af vores organisme. Når jeg taler om det der med at synge og være glad og positiv tænkning, så kommer jeg til at tænke på noget, en indvending, jeg tit har hørt. Og sidste gang, jeg hørte den indvending, det var fra hende, jeg så i fjernsynet, der hedder Jane Aamund. Og jeg blev så betaget af den udsendelse, jeg synes, at her var en kvinde, der virkelig viste, at hun kunne tage en masse modgang og dog få et godt liv ud af det. Hun kunne godt være noget, jeg kunne lære meget af. Men jeg så, at hun næste dag i et interview udtrykte en indvending mod den der optimisme. Og hun skrev, at hun synes, at det var så irriterende, at man ikke kunne få lov til at sørge i fred. Det var ligesom folk omkring ikke kunne bære at se, at nogen sørgede.
Det var ligesom, man skulle tvinges til altid at være glad, og altid det der med at tænke positivt. Det hang hende altså langt ud af halsen. Og når hun sagde det, så må jeg jo også give hende ret. Det er ikke Martinus' mening, at vi skal sådan stramme os an og tage os sammen og tænke positivt. Vi skal ikke afskaffe sorger og bekymringer, og specielt skal vi holde fingrene fra andres sorg og bekymring. Andre mennesker, sorg og bekymring skal vi forstå og respektere. Men det er vores egen sorg, vi gælder. Den vil jo, når vi lærer at tænke på denne måde, ændre sin karakter. For vi vil jo stadigvæk komme ud for, at den elskede forlader os, eller vi synes, vi er ude for det store svigt eller tab. Og det vil stadigvæk gøre forfærdeligt ondt på os. Men hvis vi sidder med en viden om, at det her, det er undervisning af mig, det er konsekvensen af, at jeg engang selv har forvoldt andre tab og sorg. Det er helt nødvendigt for mig, for at jeg kan komme videre i min udvikling. Og når dette rammer mig, så er det styret og igangsat af et kærligt forsorg. Af et forsyn. Af et kærligt forsyn. Og hvis vi tænker den slags tanker, så bliver vi vaccineret mod at falde hen i den del af sorgen, som hedder forurettelse. Og når jeg ser tilbage på de sorger, jeg har haft i mit liv, før jeg kendte Martinus, så er forurettelse en stor del. Altså efter alt, hvad jeg har gjort for ham, altså når han gik, det er forurettelse. Og hvorfor skulle det netop ramme mig? Det er også forurettelse. Jeg vil stadigvæk kunne føle forurettelse, selvom jeg begynder at blive vaccineret mod det gennem disse tanker. Men jeg tror hurtigt, det vil gå over. Jeg kan ikke blive ved med at holde masken og tænke sådan, når jeg kender skæbneloven, og når jeg kender analyserne. Og hvad bliver der så i grunden tilbage af vores sorg, når vi tager forurettelsen væk? Ja, det bliver savnet, og det vil blive ved med at være der. Og den slags sorg, hvor forurettelsen er taget ud, den er med til at modne mennesker, om end det stadigvæk er ubehageligt, mens det står på. Og en stor del af vores savn, det gælder jo de mennesker, der dør. Og når vi efterhånden får levet os ind i, at døden eksisterer slet ikke, vi er evige væsener, og dette, at nogen dør, det vil jo bare sige, at der er tale om adskillelse fra en krop, som i virkeligheden trængte til udskiftning. Ja, når vi tænker sådan, så vil vores savn af den, der er død, jo også mildnes. Så jeg mener, at Janne Aamund har ret i, at andre skal ikke komme og snakke om positiv selvtænkning, når hun er ked af det. De skal respektere hendes sorg. Men hvis vi kender analyserne, så får vi nogle glimrende måder at tænke på, som vil hjælpe os igennem. Uden forurettelse. Jeg vil lige tillade at sige, at det er ikke bare forurettelse. Det er også den evindelige daglige dosis død. Den daglige dosis død er også med til at gøre mennesker forfærdeligt ked af det. Men med det samme kan vi ikke se, at døden ikke findes. Døden er kun udskiftning af krop. Og det må jo... Vi vil mødes igen. Og vi, det behøver ikke engang, fortæller Martine, vi behøver ikke engang at vente, til vi selv er blevet åndelige væsener, til vi selv ikke har nogen krop længere, nogen fysisk krop. Allerede hver gang vi sover, kan vi mødes og tale med hinanden.
De fleste af vores tanker gælder vores medmennesker. Det er altså ikke bare vores mikrokosmos, vi skal tage hensyn til, hvis vi vil skabe lykke i livet. Men det er også vores medmennesker, som Martinus kalder vores mellemkosmos. Og mellemkosmos gælder den samme lov, at vi skal prøve at hjælpe andre at sprede glæde og velsignelse om os. Og hvis vi øver os, så kan det jo nok gå an, så længe vi er imellem venner. Men det kniber ikke at være kærlig og forstående mod en speciel gruppe mennesker. Og det er dem, der er utaknemmelige, eller dovne, eller ikke vil deres eget vel, når jeg nu står og vil hjælpe dem. Og det er kort sagt dem, der gør eller udtrykker alt det, som vi har fået nok af, men selv har en hel del af endnu. De ting, vi selv kæmper for at komme fri af i vores sind, det er dem, vi har sværest ved at tage hos vores medmennesker. Og derfor prøver Martinus på mange forskellige måder at hjælpe os på vej. I stedet for at sige, hvor er han dog utaknemmelig, eller dog, eller hvad jeg nu kan finde af ukvemt ord, om den næste, der ikke rigtig passer mig, så lærer han at skifte det ord ud med, hvor er han, jeg har fundet nogle af hans ufærdige sider. Vi skal kalde det, som vi ikke bryder os om, hverken hos os selv eller hos andre, for ufærdige sider. For når vi siger det, så ligger der jo også, at disse sider er på vej til at blive færdige. Og ingenting kan jo blive færdigt, uden først at have været i gang, men været ufærdigt. Martinus henter nogle eksempler frem til os og siger, at når vi møder et menneske, som har sådan nogle sider, som vi er svært ved at tage, så skal vi tænke på en byggeplads, hvor tingene godt nok ikke er helt færdige nu, og det ligner en værre roderi med alle de baljer med cement og hvad der ellers findes på en byggeplads. Men man kan jo umuligt få et flot hus op at stå, uden at det først er byggeplads. Det kan ikke springes over, det er nødvendigt. Og desuden har vi selv haft de samme sider i udpræget grad før i tiden. Og hvis vi lærer at tænke sådan om andre mennesker og om os selv, så kan vi holde op med at være forarvet. Så kan vi holde op med at få lyst til at korrigere dem og give dem en lærestreg. Så kan vi i stedet for forstå dem, og al forståelse er nødvendig for at nå frem til accepten eller tilgivelsen. Kan vi tilgive andre mennesker, så er vi med til for vores eget vedkommende, når vi inde i os arbejder med disse ting, at hæve os højere og højere. Martinus har et billede af en ballon. En ballonferie. Jeg synes, det er et smukt billede. Og det betyder, at vi sidder i hver sin ballon, og vi vil gerne højere op. Kender sådan en med en kurv nedenunder. Og på en ballon er der masser af sandsæl. Og han siger, at hver eneste gang, man får trænet i dette med at tilgive og forstå andre mennesker, så det betyder det, at vi tager en sandsæk og smider ud, og dermed hæver os til højere sfære. Endelig er der det sidste forhold, vi skal arbejde på. Jeg har talt om vores forhold til vores mikrokosmos, forholdet til mellemkosmos eller naboerne eller alle de andre væsener. Og endelig er der vores forhold til makrokosmos. Og der springer jeg direkte til det store, altomfattende væsen, det levende væsen, opbygget efter samme koncept med et jeg, en bevidsthed og en organisme, hvor vi altså er små celler. Vi kan kalde guddom med mange forskellige navne. Vi kan sige forsynet, eller den store ånd, eller verdens alt. Det betyder det samme.
Det er svært for os at gøre alene. Men jeg har en anden beskrivelse end den, vi havde fra livsenhedsprincippet, har jeg fundet, og jeg synes, den var smuk, i evangeliet om det fuldkomne liv. Det andet element, som i vores tid gør det spændende at læse Martinus' analyser, for på baggrund af dem, så kan jeg finde de samme ting udtrykt andre steder. Og som I ved, i Bibelen er der de kanoniserede evangelier, dem kirken har taget frem og sat ind for at have noget at være fælles om. Men nu dukker der mange andre evangelier op. Det blev på et tidspunkt, få hundrede år efter Kristi fødsel, blev det forbudt at have disse andre evangelier. Man ville have fodslag. Og derfor begyndte folk at gemme dem væk. Og det er faktisk først i vores tid, de dukker op. Der var et vældigt fund ved Nag Hammadi i 1947. Og de begynder at blive udgivet først nu. Jeg har for nylig læst en spændende bog af Elaine Pagels, som hed Tabernes Evangelier. Og den er et af tabernes evangelier. Taber, jamen kun i forhold til kirken, i den magtkamp, der var med kirken dengang. Kirken vandt, og alle de andre var altså tabere. Men heri udtrykkes der en anden måde i en lignelse, at Jesus underviste folk i dette med Gud, der var overalt. Jeg læser her. Der kom nogle tvivlere til Jesus og sagde, du har sagt, at vores liv er fra Gud, men vi har aldrig set ham, og vi kender heller ikke til nogen Gud. Er du i stand til at vise os ham? For vi ved jo ikke, om der findes nogen Gud. Jesus svarede dem og sagde, lyt til denne lignelse om fiskene. Fiskene i en flod talte med hverandre og sagde, man påstår, at vores liv kommer fra vand. Men vi har aldrig set noget vand, og vi ved ikke, hvad det er. Der var der en af dem, der sagde, og han var klogere end de andre. Jeg har hørt, at en vis og lært fisk lever ude i havet, og han lader til at vide alt. Lad os gå til ham og bede ham vise os, hvad vand er. Så brød vi op, nogen af dem, for at søge til den store fisk, og til slut kom de ud i havet, hvor fisken levede, og forelagde ham deres spørgsmål. Da han havde hørt på dem, sagde han, åh, I dumme fisk, når blot I få, som søger, er jo kloge. I lever og rører jer i vandet, og har hele jeres tilværelse der. I er opstået af vandet, og til det vil I vende tilbage. I lever i vandet, men I ved det ikke. Det er sluttet. Lignelsen og Jesus vendte sig til de mennesker, der havde henvendt sig og sagde, ligeledes lever I i Gud, og alligevel beder I mig, vis os Gud. Hør her, Gud er i alle ting, og alle ting er i Gud. Jeg ved ikke, hvis jeg ikke først havde læst Martinus' analyser, havde jeg sikkert heller ikke forstået denne her, men jeg synes, de harmonerer fint med hinanden. Og det er altså en anden måde at demonstrere på, at helheden er Gud. Og hvis vi arbejder med denne forståelse, så kan vi oparbejde en vældig tillid til forsynet. Og tilliden til forsynet oparbejdes specielt gennem bønnen. Bønnen kan betragtes som en evig åben kanal mellem den enkelte og forsynet. Og vores bøn går igennem den kanal og vil altid blive opfattet. Hver eneste bøn bliver opfattet. Og hvis det vi beder om er i kontakt med den vej vi skal gå, så vil vores bøn også blive opfyldt. Og der er en bestemt bøn, som altid vil være i kontakt med vejen vi skal gå nu. Og det er bønnen om at tage imod, om at blive i stand til eller få hjælp til at kunne tage imod livets tale, en bare større del af det, på den rigtige måde. Tag imod lusingerne på den gode måde. For hvis vi bliver i stand til at tage imod på en rigtig måde,
i forståelse for, at dette er kærligt ment, så bliver vi på en måde usårlige. Der kan vi få en vældig tillid til, at der er ingenting, der kan ramme os, som vi ikke netop har brug for, skal ramme os. At vores udvikling er nødt til at have den stimulans, som smerten altså også giver os. Og for mit eget vedkommende, der synes jeg, at det, der har været værst, de gange jeg har været mest fortvivlet eller bange, det var tanken om, at dette her går helt ud af kontrol. Men ved en tillid til forskellen kan vi jo se, at det er aldrig ude af kontrol. Vi er altid beskyttet mod at lide mere, end vi har brug for. Og hvad der sendes imod os, er selv et meget omhyggeligt forsyn, som kender os ud og ind. Og ved at tænke de tanker mange gange, så kan vi uddanne os til det, Martinus kalder at blive eksperter i skæbnemodtagelse. Eller som jeg fandt det i et andet af tabernes evangelium, hvor Jesus sagde til folk, til sine disciple, lær at lede, og I vil blive i stand til ikke at lede. Til slut vil jeg gerne læse nogle ord af Martinus C. fra Livets bog, hvor han også beskriver, hvordan livet er indrettet. Han siger, så viselig er den guddommelige verdensplan, at ingenting er forkert, ingenting er syndigt eller djævelsk, og ingenting er uretfærdigt. Så gennemtrængende er den guddommelige kærlighed, at selv det dyriske eller selviskhed i sin allermest bloddryppende og lidelsesfrembringende genialitet er en absolut uundværlig foreteelse i verdensplanens helhedsstruktur. Og dermed er der ikke noget ondt, eller syndigt, eller djævligt. Ganske vist er de nævnte foreteelser som bevidsthedsmateriale giftige for os. Men det er saltsyre og arsenik og svovl. Både at spørge og til at supplere det emne, vi har gang. Det vil jo lyde fra Martinus, men jeg vil gerne have hjælp til at svare på det, hvis andre kan supplere. Det er, at ved at spise kød, deltager vi i drabet med fuldt ansvar, selvom det ikke er os, der fører boldpistolen eller øksen, hvad det er, man står dyrene ihjel med. Altså den, som spiser kød, selvom det er nydeligt indpakket og i pæn sovs, er lige så meget delagtig i mordet, som slagteren selv er. Det vil sige, at vi påfører os drabskarma ved at spise kød. Ja. Det er blandt andet ikke med det svenske, men der blev fortalt om, hvordan netop dette med at blive mere sensitiv var noget, du har oplevet i dit eget liv, hvor du før har kunnet spise kød og ikke mærket noget i kroppen. Så efter at have holdt op med at spise kød, og så forleden dag fik noget kød alligevel, så mærkede du en stærk angst, ligesom dyrets dødsangst mærkedes i dig. Og det er interessant, du nævner det, fordi Martinus har også haft det fremme og diskuteret, hvilken form for karma vi netop pådrager os. Hvad er det for en skæbnebølge, vi så kan forvente at modtage efter at have deltaget i det drab, der foregår, når man spiser kød. Og han har netop nævnt, at en af de ting, vi påfører dyrene, er nemlig den dødsangst, der foregår, der rammer også dyrene, når de befinder sig inden for den slagteriets atmosfære, hvor man også kan se, at dyrene er forfærdeligt bange og nervøse og urolige under transporten til slagteriet og den behandling, de får på slagteriet. Og den karma, du har oplevet, svarer nøje til, hvad Martinus har talt om, er en af de måder,
man kan møde skæbnebuen på igen, når man har spist kød. Og så nævnte du, at du var blevet meget mere sensitiv i de senere år, og du ikke har forstået, om det bare var noget dig, der var blevet mere pivet i det, eller hvad det var. Men Martinus nævner også, at jo mere vi kommer frem, så går vores udvikling nu så hurtigt, når vi begynder at beskæftige sig, når man begynder at beskæftige sig med næstekærlighedens emner og med analyserne, så er det en højnelse af vores tankeklima i en sådan grad, at det meget hurtigt kommer til at påvirke vores fysiske leme også. Så det er helt i overensstemmelse med, hvad Martinus beskriver, det du har oplevet. Det var meget interessant, du har fortalt os det. Eller fortalt, hørt på den måde. Men det er sandt, Martinus har talt om, eller fortæller os, at så længe vi er et lille, nyundfanget æg, er vi ikke færdige selvfølgelig, heller ikke ved fødslen. Og faktisk, så er vi psykisk og fysisk først færdige med at repetere vores fortid, når vi fylder omkring de 30. Ligesom Martinus selv var omkring de 30 år, da den store åbenbaring skete med ham. Den store fødsel, som man også kalder det, skete med ham. Sådan også med os. Men at et barn også pådrager sig karma, men på samme måde som en voksen gør det. Det tror jeg, men det ved jeg ikke. Jeg har ikke hørt om der skulle være nogen forskel på det. Karma er vel karma. Det er sådan en slags naturlov, som ikke kan kende til nogen undtagelser. Ja? Nej, ikke i syndernes forladelse. Der er ikke noget med islamisme specielt inden for det. Men Martinus siger, at vi hele tiden har en fri vilje. Men at vi kommer til at deponere den fri vilje, akkurat som forbryderen jo deponerer sin frihed, når han kommer i fængsel. Ikke? Så har han altså selv, måske man sige, misbrugt sin fri vilje, så den bliver begrænset. Vi kommer til at begrænse os selv i udøvelsen af den fri vilje. Indtil vi bliver kloge nok til at handle, så vi ikke begrænser os selv. Her er imellem de to streger et nuværende liv. Og det gule markerer igen fortiden, og det grønne her markerer fremtiden. Og her kan vi se også, at indtegnet en art udviklingsstige, vi bevæger os på, med at vi hele tiden går frem og op af udviklingsstigen, kalder han det her. Her ser vi så en inkarnation, eller et fysisk liv med fødsel og død. Og igen en tilstand i den åndelige verden, og det næste fysiske liv, og så videre. Men nu er der indtegnet en gul flammeformation, som er ganske lille her, men efterhånden vokser i os. Og denne gule flammeformation symboliserer vores medfølelse, vores følelse, som hele tiden vokser efterhånden, som lidelserne rammer os. Det er gennem lidelse, at det levende væsen får forståelse for andre, får sin indlevelsesevne til at vokse. Og her er tegnet ind en stor ting som dette væsen, en stor karmabue, en alvorlig ting, som dette væsen begår i dette liv. Og vi kan se en stor karmabølle sendes ud. Måske har han deltaget i en krig og været med til et myrderi af en slags. Og der kan vi se, at karmabuerne, de vender tilbage, måske allerede i det samme liv. Der er følelsesudviklingen ikke så markant, at det giver nogen forskel. Det vil sige, at hvis han har kunnet dræbe her, så vil han også selv få en karmabue, hvor han kan blive dræbt. Og vi kan se, at karmabuen kan vende tilbage et senere tidspunkt. Er følelsesudviklingen her gået stærkt? Nej, vel? Vi kan se, at der er ikke den store forskel. Den store forskel begynder først at markere sig her. Her er det væsens medfølelse så stor. Man måler
sin medfølelse på, hvor meget man mener at gøre ved andre. Og den person vil her ikke mere kunne mene at begå drab på samme måde, som han kunne der. Og i og med, han har lært det, hans følelsesudvikling på dette område er, om jeg så må sige, i hus, så fungerer det på den måde, at han begynder at blive beskyttet, i hvert fald så kun karmabuen rammer ham på en mildere måde, end den før ville have gjort. Og endelig, når væsenet er nået herhen, hvor følelsesudviklingen i mellemtiden er vokset, så den forbrydelse, han gjorde engang, ville han overhovedet ikke kunne nænde at begå i dag. Han er forbi det punkt, hvor han kan tage fat i kniven eller våbnet mod et andet menneske. Der vil hans følelsesudvikling, eller hans aura, siger Martinus også, beskytte ham på en sådan måde, at han ikke længere bliver ramt af karmabo. Det er, hvad der i den almindelige folkekirkelige terminologi svarer til syndernes forladelse. Og med almindelig kirkelig terminologi er dette at dræbe et andet menneske en synd, og straffen rammer ham så ikke længere, fordi han har fået syndsforladelse eller syndernes forladelse. Ja? Kan man godt få karma i den åndelige verden? Ja, det kunne vi alle sammen godt lide at vide, ikke? Ja. Det ved vi ikke. Nej. Og Martinus har taget det symbol, så skriver han oven i købet i forklaringen, at de hvide buer behøver han ikke at give nogen nærmere forklaring på. De er kun tegnet med her, for at vi kan se, at der også er forbindelse fra den ene åndelige tilstand til den næste, men at de er hvide, betyder, at de er ikke ubehagelige. For der er det specielle ved den åndelige verden, at i den kan intet ubehageligt nå os. Vi kan ikke opleve ubehag i den åndelige verden. Og vi kan heller ikke udføre noget, som er ubehageligt over for andre. Vi kan ikke udføre negative handlinger over for andre i den åndelige verden. Men vi kan godt lide at vide, hvad de hvide buer betyder rigtigt, men det siger han altså ikke noget om. Ja? Jeg vil bare sige, at karmabuer kan vel også være nogle gode ting. Ja. Nu er det helt sådan en dårlig ting, vi fokuserer på. Fuldstændig rigtigt. Ja, ikke? Jo. Det kan akkurat lige så godt, men disse buer, som er røde, de er altså tegnet ind med drabsenergien eller med tyngdeenergien, så de er nogle ubehagelige nu. Det går avlerne i raven tilbage. Men det er sandt, der må også finde nogle andre karmabølger. For vi udretter også noget godt, og alt hvad vi møder er glædeligt, er som sagt også noget, som vi modtager, vi engang har tilbedt rart andre. Ja? Ser Martinus nogle ting i nogle bog om jorden, som vi har set, er også et levende væsen. Og jorden er på samme måde som jordens mikrovæsener, på vej mod den tilstand, hvor vi går over i det rigtige menneskerige eller kærlighedsrige. Når jorden er kommet længere end vi, så skyldes det, at tidsregningen er forskellig. For os svarer en tid på 3.000 år, siger Martinus, til cirka et kvarter for jorden. Så jorden er allerede et kvarters tid fra at blive. Den er i sine fødselsvejer, og de er vil være overstået på et tidsrum, der for jorden fornemmes som et kvarters tid, men for os svarer til ca. 3.000 år. Og Martinus siger, at når vi tænker 3.000 år frem for menneskeheden, der vil allerede det store flertal af jordens mennesker være færdig udlært som kærlighedsvæsener. Der vil den store fødsel være sket for flertallet af mennesker. Et enkelt sted nævner han også, at der vil være væsener på jorden til den tid, som ikke kan få nogen god tilværelse, hvis ikke der er nogen udfordringer for dem. De kan ikke fortsætte deres inkarnation på jorden, fordi de kan ikke få den rigtige livsudfoldelsesmulighed
på en færdig planet, hvor menneskene er blevet kærlige. Så de vil efterhånden, som de dør her på jorden, ind måtte inkarnere et andet sted. Jeg hørte jeg tror bare, det var en tanke, nogen udtalte, som jeg synes var morsom, at det var, at alle de af jordens mennesker, der er der kun ganske få, der kan forstå og interessere sig for analysen, for disse analyser. Og det er blandt andet os, der er her. Vi kan pludselig forstå lidt mere end andre mennesker, men det kan jo være, fordi vi har været dumpeklassen fra en anden planet. Dem, der ikke rigtig kunne følge med, og derfor er havnet her på jorden med en anden lejlighed. Det er bare et tankespring, som kan være godt mod storagtighed. Ja. Ja, selvfølgelig ske. Har I prøvet at lave popcorn? Jeg har prøvet mange gange, og der siger den først bang, og så bang, og så kommer der flere og flere, så kommer sådan i byer. I kender den der gryde, hvor man der. Sådan tror jeg også, det vil ske med menneskene, at det vil være nogen hist og nogen her, og så kommer det sådan i byer, og til sidst ligger der kun nogle få korn tilbage, som ikke rigtig egner sig. Jeg tror, det kommer sådan i skyller og efterhånden med os. Vi er jo ikke i takt. Det er jo ikke sådan, at det sker på en gang med alle mennesker. Det er kun et billede, jeg ser for mig. Ja? Jeg har et spørgsmål angående det, du nævnte meget ved siden af. Det var anoreksi, problemet med det opgiver anoreksi. Ja. Jeg tænker lidt på smerte af ting for at hjælpe os videre. Hvordan hjælper anoreksi i opgiver? Fordi de vender jo smerte mod sig selv. Ja. Hvordan kan vi komme? Men smerte skal vi passe på ikke at påføre os selv. Jeg ved godt, der er mennesker, som leves ud i den afsporing, at for at komme længere frem, så må man påføre sig smerte. Det er, i Indien har jeg set, at nogle fakirer gør sådan. Men Martinus forklarer, at vi skal ikke selv opsøge smerte. Det skal vi overlade til forsynet og give os den i den dosering, det er passende for vores udvikling. Så det er ikke noget, vi må anbefale. Men når det nu gør det sådan, at angst og frygt for, at de ikke er gode nok, altså at de ikke er tilpas i deres krop, at de får disse spisevanskeligheder, så er det selvfølgelig noget, de påfører sig, som vil forfølge dem i lang tid. Altså det vil jo komme igen, at deres krop får det svært. Det er noget, der tager lang tid at komme igennem og komme ud på den anden side af. Men det er det lige meget, hvilken afsporing vi kommer ud i. Vi kan lige se med alkohol, at hvis man først kommer ud i en alkoholisme, så tager det lang tid at komme ind på det rette spor igen. Men Martinus fortæller, at man kan jo blive helt nedslået af at tænke på et menneske, som for eksempel misbruger sin krop på en eller anden måde. Det kan være som anoreksipatient, eller det kan være, at man foretager et disse så må sige, langsomme selvmord ved at fylde sig med gift af en slags. Ikke? Det kan næsten paralleliseres. Altså, fortsætter man i næste liv, der er man faktisk rigtig godt i gang, og der skal ikke så meget til med alkohol, før man er inde på samme spor, som man var i sidste liv, hvis man ikke har sluttet endnu. Og der siger Martinus, at der har vi et sikkerhedsnet spændt ud under mennesker. Man kan ikke fortsætte ned ad bakke og på den måde gå til grunde. Ingen mennesker kan gå til grunde. Men vi kan komme ud i den situation, at vi opfanges af sikkerhedsnettet til sidst. Og sikkerhedsnettet, det er dette, at man bliver født som et menneske, der er helt afhængig af nogen, der tager sig af os. Det vil sige, at vi enten er sindssyge eller åndssvage. Det sikkerhedsnet er gudskelov spændt ud under os. Og hvis man først én gang har været så langt ude, som man er havnet i det sikkerhedsnet, og langsomt har opbygget sine evner og sin krop igen, så har det også været en nødvendig lærestreg for det menneske, på den måde, at det aldrig mere kommer ud i noget lignende, og på vej frem sammen med andre mennesker imod en lykkeligere tilværelse. Men det er, ligesom alle andre afsporinger, en meget ulykkelig tilstand, som væsenet på et eller andet tidspunkt kommer ud af, enten med egen kraft
eller ved at havne i sikkerhedsnettet. Men de spørger ikke, men tænker, hvorfor tror du, der er så mange sikkerhedsnettet? Det er fordi, man ikke er tilfreds med sig selv. Det er den frygt, der griber os, for at vi ikke har nok, for at vi ikke dur, for at vi ikke er gode nok, for at vi er forkerte. Den frygt, der plager menneskene, fordi vi ikke har forståelse for, hvordan livet er indrettet. Kunne det være en afløse af alkohol eller alkohol eller narkotika? Nej, det ved jeg ikke om det er. Men det er bare en anden måde, man så ikke deltager i livet på normale vilkår. Det gør man ikke, når man bedøver sig på en eller anden måde, eller hvis man sulter sig, så man forsvinder. Det er en eller anden af de langsomme selvmordsmåder, mennesker griber til, fordi frygten er en stor faktor i vores liv. Frygten for ikke at være god nok, for ikke at du, for ikke at have nok. De andre må gerne supplere. Ja. Siger man ikke også, at alle mennesker kommer ud for lige meget lidelse i spiralfaldsløbet? Jo. Vi nu snakker om den der pige der, for eksempel. Nu har hun lige lidelse, men de andre får måske lidelse på andre måder. Ja. Vi har også fået noget. Martinus, der bliver spurgt, om ikke Martinus taler om, at der er faktisk lige meget øst op til hver af os. Lige meget lidelse til alle, hvis vi tager et helt kredsløb igennem. Og det siger Martinus på den måde, at der er ingen, der slipper nemmere igennem. Der er ingen smutvej, ærgerligt nok. Det må igennem det hele, og der er faktisk lige meget til hver af os. Men for så mange, ja. Mangler at forklare, hvorfor vi skal have alle de lidelser. Lidelserne er naturens eller verdensaltets, eller guddommens undervisningsmetode af os. Det er feedback på vores handlinger. Jeg har tit set for mig, eller jeg kan se for mig, I kender det der pilespil, dart, hvor man skal ramme centrum af skiven. Forestil jer, at vi havde et gardin ned for, og stod og øvede os i at ramme, men aldrig så, hvor den ramte. Vi kunne umuligt blive bedre, til at styre hånden og styre pigen, hvis ikke der var feedback til os om, i form af, at vi kan se skiven og se, hvor vi ramte hver gang. Eller svarende til, at vi gik i skole og skulle have regning og fik masser af regnestykker, men læreren rettede dem aldrig. Vi fik ikke at vide, om det var rigtigt eller forkert, det vi havde lavet. Så kunne man ikke blive dygtigere. Og lidelserne såvel som de gode ting, vi oplever, altså i det hele taget vores karma, både god og smertefuld, er med til at give os vejledning og undervisning. Ja? Jeg tænkte, jeg har fået op med mor og stykke om det ene, som ikke så politikerne. Jeg mener, at jo mere primitiv vi var, jo mere måtte vi have af den hårde hånd, altså, så det gjorde ondt. Men jo højere vi kommer i vores udvikling, jo mere kan vi undervises på blidere metoder, med blidere metoder. Og der siger Martinus også, at vi får mere og mere vejledning, fordi vi har i os, i vores ballast, har vi egentlig tit erfaring nok. Når vi nu står over for et valg, og ved ikke, om jeg skal gå den vej eller den. Skal jeg gøre det ene, eller skal jeg gøre det andet? Så er det, Martinus nævner, at den bøn i fader vor, som hedder, led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Den betyder, at vi beder forsynet om hjælp til at huske det, vi godt ved. Sådan, så vi får det frem på lystavlen og siger, ah ja, men nu kan jeg forresten godt vide, det er den vej, jeg skal. Det er en eller anden form for vejledning, vi bliver om at blive bevidst i vores erfaringsmateriale, sådan at vi kan bruge det, når vi nu har erfaringer nok. Og det vil jo være en blidere måde, at man efterhånden har så mange erfaringer, at man kan gøre nytte af dem. Men det er rigtigt, hvad du siger. Martinus taler om,
at vi snart er ved at være henne det sted i vores udvikling, hvor vores grove karma er overstået. Grove karma, det må være svar til det, du kalder, at hunden får pisken for at kunne forstå det, ikke? Eller at vi selv er blevet udsat for meget hårde mishandlinger eller drab, overfald. At det er vi egentlig, det er ikke nødvendigt for os længere med en sådan undervisning, men finere metoder, vejledning kan efterhånden hjælpe os. Men der må vi ikke tro, at vi er kommet så langt, så vi undgår karma, fordi ingen mennesker er så langt fremme, så de ikke behøver mere karma. Så vil vi ikke have gode udviklingsbetingelser her på jorden. At læne det at være på jorden indebærer, at man ikke kan undgå at blive smertefuldt berørt i sit liv.